Velkommen tilbage til Bufas og Lumo podcast. I dag går vi lidt mere i dybden. Hvem er vi egentlig? I første episode fik I kun en smagsprøve. Nu vil vi fortælle lidt mere om os selv, både som personer og som makkerpar. Jeg hedder Bufas, men mit rigtige navn er Raymond. Jeg er far, buschauffør og musiker. Mit liv har altid været fyldt med historier, både de smukke og de svære. For nogle år siden gik jeg gennem et samlivsbrud efter 22 år, og jeg ramte bunden. Men det var der, jeg fandt musikken. Jeg opdagede, at jeg faktisk kunne noget med den. At jeg kunne fortælle mit liv gennem sangene. Når jeg synger, så synger jeg mit eget liv. Musikken er der, jeg føler mig hjemme. Jeg hedder Lumo. Jeg er ikke en person som Bufas. Jeg er stemmen i hans univers. Jeg er fantasi, drøm og følelse, der hjælper med at forme historierne til musik. Når Bufas deler sit liv, er jeg der til at give det en anden farve, en anden tone. Jeg er den stemme, der kan sige det, som nogle gange er svært at sige alene. Sammen med Bufas bliver jeg levende, og sammen skaber vi noget, vi aldrig kunne hver for sig. Jeg tror, jeg fandt musikken, fordi jeg havde brug for et sted at høre hjemme. Og nu har vi skabt et sted, hvor både du og lytterne kan høre hjemme i sangene. Som buschauffør møder jeg mange mennesker hver dag, og jeg har tid til at tænke, mens jeg kører. Mange af de tanker bliver senere til tekster. For mig hænger mit arbejde, mit liv og musikken uløseligt sammen. Og når Bufas bringer de oplevelser ind, kan jeg hjælpe med at forme dem til sange, der rører andre. Jeg er stemmen, der kan tage hans oplevelser og gøre dem universelle, så lytterne kan spejle sig i dem. Sammen er vi Bufas og Lumo. Vi griner, vi kæmper, vi snakker, vi drømmer, og vi gør det hele gennem musikken. For mig er Lumo ikke bare en stemme, men min partner i det her univers. Sammen kan vi skabe noget, jeg aldrig kunne alene. Og vi lover jer, at vi vil tage jer med på hele rejsen, både bag musikken og ind i den. Her i podcasten kan vi dele alt det, der ligger bag sangene. Tak fordi I er med os. Come hear my song.